Sådan. Men ja. Så er vi klar. Altså, når man er i planen, altså i 2D, så har man et todimensionelt koordinatsystem. Hvis jeg laver, jeg skriver y er lige med ax plus b, så har vi her et bånd, der ligesom fastlægger nogle ting. Og når man skal finde ud af, hvad dimensionen er af den figur, der fremstilles af den ligning der, hvor der både indgår x og y ligesom i selve xy-planen der, så er det simpelthen, det er 2 minus antallet af bånd, det er 1, og derfor vil dimensionen af den figur, der fremstilles af det der, vil være en endimensionel figur, en såkaldt ret linje i planen. Så går vi hen til rummet her. Rummet er tredimensionelt, x, y og z. Så kan man koble noget sammen, så kan man skrive x plus b, y plus c, z plus d lige med 0. Hvis jeg skriver det op, så har vi jo altså både x, y og z, der indgår i den beskrivelse der. Og så har vi her et bånd, der ligesom fastlægger nogle ting, og derfor betyder det, at dimensionen af det, vi har her, er lige med 3 minus 1, det er lige med 2. Det er altså en todimensionel figur, det er et plan i rummet. Men hvis man ønsker at angive en ret linje i rummet ved en ligning, så bliver man nødt til at bruge 2 ligninger. Og så kan man nødt til at have, hvis nu for eksempel jeg sætter nogle indeks på den der, så kan jeg nødt til at angive det på en anden måde her. C2Z plus D2. Her har vi en anden ligning, der indgår x, y og z. Dimensionen af denne figur er den todimensionale plan, ligesom den var heroppe. Men det man kan sige, at hvis vi ønsker at angive en ligning for en ret linje i rummet, og ligningen er endimensional, så skal vi bruge 2 planer til at angive det. Og så får vi dimensionen af figuren 3, som er dimensionen af rummet, minus 1 for hver af de 2 bånd, der vi har. Og så får vi altså en endimensional figur. Så det vil sige, at hvis man ønsker at angive en ligning for en ret linje i rummet, så bliver man nødt til at bruge 2 ligninger på samme tidspunkt, og så er det altså skæringslinjen mellem de 2, kan man sige. Så en ret linje i rummet kan angives som skæringslinjen mellem 2 planer, som er hver angivet ved deres ligninger. Det vil sige, men selve skæringslinjen kan man så angive med en parameterfremstilling, men man kan ikke angive skæringslinjen som sådan, som en enkelt ligning. Det skal angives ved 2 ligninger på samme tid, og så siger man, at det er så skæringslinjen. Det bliver lidt abstrakt, men det kan ikke siges på andre måder, og det er formodentlig tæt på universitetsniveau, kan man sige. Så konklusionen er, hvis man ønsker at angive med én ligning en ret linje, så kan det kun være i planen, fordi 2 minus 1 er lige med 1. Man kan ikke angive en ligning for en ret linje i rummet ved én ligning. Man skal bruge 2 ligninger på samme tidspunkt, og så er det deres skæringslinje, der så opfylder at være en ret linje, netop skæringslinjen. Okay, videoen er slut. Så er vi